Jeg står her i Bio Langeland, og jeg står sammen med Signe. Og i dag der skal vi høre dig, Signe, fortælle lidt om nogle af de andre ting, som Bio Langeland de tilbyder. Og det her, det handler om, at man kan komme ind og se musicals og koncerter og andre spændende ting. Kunne du ikke fortælle lidt om det, Signe? Det kan jeg i hvert fald, Christian. I Bio Langeland har vi her i vinterhalvåret, laver vi det, der hedder Kulturbio, hvor vi viser en blanding af opera, musicals og koncerter en dag om måneden fra november til april. Ja. Og vi har sådan en flyer her, som bliver trykt, hvor man kan se lidt for hele sæsonen. Og vi starter simpelthen på søndag den 24. november med La Rodine, Svalen af Puccinis opera. Nu på søndag? Nu på søndag den 24. Den 24. ja. Så det starter ballet, og så i december så har vi julekoncert med Andrea Rieu. Ja. Det er så lidt ekstraordinært, der er 2 dage. Og så i januar så har vi en musical med Wicked, part 1, som er en film. Aha. Og så der kommer en del 2 til næste år, som bliver smidt i programmet der, tænker jeg. Og så er der Puccini and the World, som er en koncert, som kommer i februar. Og i marts kommer der Skæbnens Magt, der er en opera. Og så til sidst så slutter vi af i april med 2 koncerter og fejrer Andrea Rieus 75 års fødselsdag. Så hvis man er lidt mere til det klassiske end bare lige Chewbacca-film og Hu Hai derudad, så er der også et klassisk, eller et kultur, som vi kalder det for lidt anderledes. Kulturbio. Lignagtigt. Og man får jo også den gode lyd, og man sidder jo godt inde i biografen hos jer her. Det gør man, og man har et godt udsyn til hele lærredet. Yes. Så altså allerede på søndag den 24. november kan man komme ind og opleve opera her i Bio Langeland. Og det var Signe og Christian fra Langeland Tidende. Hej.